Hej, og velkommen til Kims Kemi serie om molekylær gastronomi. Nu skal du lave chokolade ganache, og det er monsterlækkert. Først hakker du 100 gram mørk chokolade af god kvalitet. Så koger du en del liter piskefløde og hælder hen over og venter et halvt minuts tid eller så. Så giver du dig til at røre i massen med skaftet en teske. Du skal røre med hurtige og kraftige bevægelser, men kun inde i centrum. Pas på ikke at få det hele rørt sammen. Gør du langsomt radius af dine bevægelser større, så det hele bliver emulgeret. Bemærk forskellen i konsistensen på den lyse masse yderst og den mørkere masse inderst. Så nu er den fin. Når så din chokolade ganache er emulgeret godt sammen, så kan du eventuelt smage den til med sukker eller appelsinskræl eller chili eller hvad du nu lige synes. Så sætter du ganachen i fryseren, så den kan sætte sig. Og i mellemtiden så hakker du 50 gram chokolade og smelter i vandbad ved høj temperatur. 60 grader er passende. Så bliver den flydende. Og så varm, så skålen ikke er rar at røre ved. Yes, den er færdig den der. Så tjekker du lige ganachen, om den er ved at være stiv. Ja, det er tæt på. Et øjeblik mere, så er den fin. Hvis man rører rundt, går det nemmere. Så får man nu kugler af massen, to til hver i familien. Så skal du lige vaske fingre. Når du så har gjort det, så tager du halvdelen af din chokoladeganache og overtrækker med den chokolade, du lige har smeltet. Du må gerne pynte dem. Den bliver fin. Så kommer du noget fint hakket chokolade oven i din overtrækt chokolade. Der ligger helt sikkert noget meget fint hakket chokoladepulver på skærebrættet. Det kan du bare bruge. Og så rører du rundt i det, indtil det også er smeltet. Hvis det ikke smelter af sig selv, må du godt varme en lille smule op på det, men meget, meget forsigtigt. Sådan der. Og så overtrækker du resten af chokoladeganachen med de sidste overtræk chokolade. Så har du to slags, og dem skal du gerne kunne kende forskel på. Når du skal til at vaske op, så skal du lige prøve at dryppe lidt vand ned i den smeltede chokolade. Først prøver du med en dråbe at røre rundt og bemærke konsistensen af chokoladen. Så hælder du nogle få dråber i at røre rundt igen. Om det er to eller fire, det kommer lidt an på, hvor meget chokolade du har. Prøv dig frem. Og så til sidst hælder du en hel del vand i, sådan så det er næsten lige så meget, som der er chokolade. Og rør rundt og mærker igen konsistensen. Så sætter du det i køleskabet og er klar til at servere lidt senere. Bemærk især sprødheden af overtrækket, og om der er forskel på de to typer. Og så skal du ellers nyde den intense chokoladesmag. Nu er det så din tur. Du skal beskrive konsistensen af de to faser, du havde i starten. Dels af fløden, og dels af ganachen. Skal du forklare, hvilken type emulsion fløden er? Der er olie i vand emulsion og vand i olie emulsion at vælge imellem. Og når du har svaret, så skal du forklare, hvordan du kan vide det. Du gør det samme med ganachen. Hvilken type emulsion er det, og hvordan kan du vide det? Og så kan du til sidst svare på, hvad det er, der sker, når du rører voldsomt rundt i chokoladeflødeblandingen. Når du har smagt på chokoladen, så skal du svare på, hvilken forskel der er på konsistensen af de to typer af overtræk. Altså dels det overtræk, du lavede med chokolade, der var smeltet ved høj temperatur, og dels det overtræk, du lavede med chokolade, der var kølet af, og som havde fået chokoladepulver i sig. Når du så har det, så skal du forklare, hvorfor der er den forskel. Og hvad sker der i det hele taget med kakaosmør, når det smeltes op til 50 grader Celsius? Og hvad sker der, når det køles ned igen til stuetemperatur? Og hvordan går det anderledes, når man tempererer chokoladen, altså det trick, du lavede med at drysse chokoladepulver i? Og til sidst skal du forklare, hvad det er, der sker med chokoladen, når man kommer vand i. Og hvordan kan det være?